Ja, så er overskriften jo sammenbrud. Vi har måttet meddele fra organisationen på det statslige område, at vi kan ikke se med de udspil, vi har modtaget fra ministeren, at det er muligt at lande overenskomst. Vi har knoklet 6 dage træk. Vi har tilbragt nætterne over i Finansministeriet. Men vi står bare i en situation nu, at de udspil, som vi kan få fra arbejdsgiveren, fra finansministeren, fra innovationsminister Sophie Løhde, de er så langt fra det krav, som vi har stillet, at vi kan ikke se, at vi kan nå i mål. Det har vi meddelt ministeren, men vi har også meddelt ministeren, at vi selvfølgelig er parat i det øjeblik, at hun kan imødekomme de helt grundlæggende krav, vi har. Og hvad er det, det drejer sig om? Ja, det drejer sig om, at alle ansatte i staten skal opleve i den kommende overenskomstperiode, at deres realløn bliver forbedret. Det er helt ultimativt for os. Vi har været igennem 3 overenskomster i 11, i 13 og i 15, som alle sammen blev forhandlet i krisens tegn. Vi kan ikke levere endnu en kriseoverenskomst. Det skal være sådan, at det opsving, som der er i det danske samfund, også kommer de statsansatte, de kommunale ansatte og de regionalt ansatte til gode. Det her, det betyder noget for os alle sammen. Fordi det resultat, der bliver forhandlet hjem i staten, kommer til at danne rammen for de forhandlinger, vi også skal lave i kommuner og regioner. Så både for jer, der er ansat i staten, jer, der er ansat i kommunerne og jer, der er ansat i regionerne, betyder det her rigtig meget. Vi bliver nødt til at sige, at nok er nok. Vi har ved den her overenskomst oplevet et sammenhold i fagbevægelsen, som er uden sidestykke i al den tid, jeg har været med i overenskomstforhandlingerne. Det handler om vores arbejdstidsaftale. Der er stadigvæk opbakning til, at vi skal i hus med en arbejdstidsaftale. Det handler om, at alle offentlige ansatte skal opleve, at deres realløn bliver forbedret oven på 3 kriseoverenskomster. Og det handler om, at den provokation, som vi har oplevet fra Finansministeriets side omkring det, der hedder betalt spisepause, hvor man pludselig stiller spørgsmålstegn ved, om det er en overenskomstmæssig rettighed, at den usikkerhed skal vi have fjernet. De 3 ting, de skal i hus. Det er vi enige om. Og det har vi altså ikke kunne opnå på trods af 6 dages, eller rettere sagt 6 døgns forhandlinger over i Finansministeriet. Og derfor måtte vi skrive til Sophie Løhde her i går, at vi havde nogle bestemte krav, som skulle imødekommes, hvis vi skulle videre i forhandlingerne. Vi kunne ikke blive ved med at snakke og snakke og snakke og starte forfra med at forhandle det ene krav efter det andet. Nu bliver vi nødt til at komme ind til benet. Kunne vi lande en aftale, som indfriede de her 3 hovedkrav, eller kunne vi ikke? Vi kunne ikke få et tilfredsstillende svar fra Sophie Løhde. Vi har sat tidsfristen til kl. 16. Og derfor har vi meddelt, at vi oplever, at forhandlingerne de er brudt sammen. Vi har stadigvæk frem til den 28. februar. Det er det, der er deadline. Hvis ministeren er klar, så er vi klar. Vi er parat til at møde op til enhver tid, men vi har brug for et signal fra ministeren om, at hun vil imødekomme os på de her 3 helt væsentlige områder. Hvad sker der så videre? Ja, nu er forhandlingerne på statens område brudt sammen. Og som I formentlig er klar over, så har forhandlingerne på det kommunale område været sat på standby, fordi kommunerne har sagt, at de bliver nødt til at afvente resultatet på det statslige område. Det er ikke lige inden for rækkevidde, det siger sig selv, og derfor har jeg en forventning om, at kommunerne nu henvender sig og siger, nu må vi optage forhandlingerne. Det gør vi selvfølgelig, og vi er parat til at forhandle, det vil jeg godt understrege. Jeg er meget, meget spændt på, om vi her møder en arbejdsgiver modpart, som er parat til at gå ind i forhandlingerne. Vi har indtil nu oplevet, at der er en kolossal styring fra statens side på de kommunale forhandlinger. Jeg vil meget gerne blive positivt overrasket og opleve den her gang, at kommunerne rent faktisk er i stand til at lande en aftale. Det får vi at se. Når det kommunale område er på plads, eller vi har måttet konstatere, at vi heller ikke kan nå i mål der,
ja, så har vi også forhandlingerne på det regionale møde, regionale område. Alt det her, det skal vi nå inden 28. februar. Så det er klart, at der er nogle stadigvæk travle dage foran os. Jeg håber rigtig meget på, at Sophie Løde kontakter os og siger, jeg er parat til at forhandle. Jeg er parat til at sikre, at de statsansatte får en reallønsforbedring. Jeg er parat til selvfølgelig at fastslå, at den betalte spisepause er en del af overenskomsten. Og jeg er også parat til at forhandle lærernes arbejdstid. Hvis vi får den melding, så er der håb forude. Ellers så må I se i øjnene, at der vil blive udsendt konfliktvarsel her i slutningen af måneden. Næste forhandling foregår så i forligsinstitutionen. Lad os alle sammen håbe på, at det ikke bliver nødvendigt. Lad os håbe, at vi når det inden deadline, men det er svært.